er tid til sjov. I dag skal Rex og Rina lære tal. Er du klar til at tælle sammen med dem? Det er 1. Det er 2. Det er mit yndlingstal. Det er det første magiske tal. Det er 3. Er I vist kommet til nummer 4? Det er nummer 5. Nu er vi halvvejs. Så er vi over halvvejs. Vi er nået til nummer 6. Mine damer og herrer, nu er de nået til nummer 7. Nej, de er her allerede ved nummer 8. Det er nummer 9. Nu er det snart forbi. Det er nummer 10.